Thank you.
않은 조야라 트라이야라 피어야라 샘야라 샘야라 감사합니다. 샘야라 For at spille skak, så er der lige en bonusinformation. Gitarristen, som stod herover lige før, er nevø af den store danske skakspiller Bent Larsen. Noget af overskuddet fra Musik i Lejet går til forskellige foreninger, og blandt andet er der gået penge til en naturlegeplads, den lokale gymnastikforening, tennisklubben og Gribskov Skakklub! Yeah! Og de har blandt andet fået penge til at indkøbe skakbøger til deres medlemmer. Og 7 af bøgerne er skrevet af gitarristens onkel, Bent Larsen. Om lidt går det amerikanske orkester A i gang over på skovscenen og på bodegascenen. Der optræder Fribytter Drømme. Klokken 20.30 skal man være klar til at høre Carl William her på Strandscenen.